Jeg har kendt til hende, og jeg før det jo overhovedet åbnet via Gylder. Fordi hun stod en dag og bare sagde, vi skal have fundet på sådan en løsning der. Jamen, det er jo dejligt. Hvorhenne? Men hun leger lige med tanken. Okay. Det sjove med Gylder er, at når hun leger med en tanke, så gør hun også noget ved det. Så inden man vidste det, så har hun opnået. Så var det her sted, hvor det blev til en realitet. Inde i mit hoved, så havde jeg faktisk et plan. Et ønske om at starte et kreativt værksted. Siden vi startede, så har vi altid tænkt på, at værkstedet skal være åbent over for kvinder, men det skal ikke være kun for kvinder fra Tingbjerg. Der må vi gerne være åbent over for alle. Jeg begyndte fra første dag, det startede. Ja, det var lidt svært i starten, fordi jeg synes, jeg møder nogle mennesker, som jeg ikke kender. Jeg ved ikke, hvad de laver og hvad de kan. Altså lidt efter lidt, så bliver vi meget gode venner. Navnet Ignoja stammer fra en teknik, der bliver brugt meget i Tyrkiet. Det er et teknik, hvor man hækler med nål, i stedet for et hæklenål, men sådan en sygnål. Man syr virkelig nogle flotte motiver. Ignoja, den er hyggelig også. Det er sjovt, det menneskerne kommer til at snakke sammen. Og det hækler, det strikker, det syr, tøj, det er mange forskellige ting. Den er hyggelig, jeg kommer til. Så det Gylder, det kommer det. Og så kommer det Gylder også hjælp. Det er nogle ting, den også, hun er hjælp til mig. Også menneskerne, det er ikke kun mig. Jeg har både den mentorrolle, og jeg er også brobygger. Jeg kan være deres forlængede arm fra faktisk begge sider. Ikke kun fra vores kvindernes side, men også fra samfundets side. Nogle gange jeg kun oversætter. Jeg skal bare oversætte, så er det der. Og nogle gange skal jeg faktisk, selvom de forstår det danske sprog, så skal jeg oversætte fra dansk til deres hverdags danske sprog. Og jeg finder mig også ofte i den rolle, hvor jeg er også en kulturoversætter. Valla azık Türkiye büyümedi ama azık ormancıran okuma. Çok yani değişti, çok şey değişti hayatımda. Yani. Du er ikke så genert som før? Nej, først jeg det er lidt genert, jeg bagefter. Jeg spurgte nogen, det også Bente, Gylder. Det er nogle af de mennesker, Henriette, ja, også Henriette, Minek'te her tartışta kırkıra sayın için bir hayatın şey oluyor tabii, değişiyor. Tükenediğin o sporene. Så hver gang du blev i tvivl om nogle ting, så spurgte du også Henriette, Bente, Gylder. Ja. Det kan også være Naram og Susanne, ja. Det tager noget tid, processen, men jeg synes, de vokser, og selvtilliden vokser. Og altså, de bliver jo dygtigere fagligt. De sådan lærer mere, hvordan gør man med håndarbejde i Danmark. Og så synes jeg, de vokser ved at have hinanden. At de bliver stærke sammen. Så jeg kan se mange retninger, det kunne gå, fordi vi har så meget erfaring nu i, hvad virker og hvad virker ikke. Så man skal ikke starte en proces med, hvad skal man gøre. Vi ved, hvad der virker, og hvad der fremmer ressourcer, ikke? Og vi har så mange samarbejdspartnere, der er så stærke, så vi kunne trække et kæmpe netværk ind i en gruppe og ligesom udvide den. Så nogle kvinder udveksle telefonnummer med hinanden, fordi de har fundet noget til fælles. Og måske ikke lige havde det største, ikke kendte noget til hinanden eller noget det dur. Men de fandt ud af, at de havde noget til fælles, og det kunne de godt tænke sig at gøre noget ved. Og det er jo det der er en fed ting, synes jeg, at møde nogle andre mennesker, end dem, der man lige bor i nærheden af. Jeg er herude i Ignoja, fordi at håndarbejde, det er noget, der ligger rigtig, rigtig, rigtig tæt på mit hjerte. Det er noget, jeg har beskæftiget mig med som barn, eller siden jeg var barn, rettere sagt.
Ud fra mine erfaringer ved jeg, at det er faktisk meget nemmere at få folk til at være sammen, når de mødes omkring noget. Og i det her tilfælde har jeg valgt håndværket. Det kunne lige så godt være et cykelværksted, eller en byhave, eller madlavning. Så man går lidt væk fra sin personlighed og mødes om håndarbejde. Jeg kan lide altid at sy tøj, men altså, jeg syr på min mors måde, hvor man sådan en måler med sin finger og sin hånd. Og så jeg vil gerne lære det på den rigtige måde. Jeg går på Copenhagen Profession Højskole. Jeg går på tekstil, formidler, skole, jeg designer tøj. Så kan jeg være måske skrædder i fremtiden. Så åbner min egen butik til brud og gallekjole. Det er min drøm. Det der har sådan vist mig de sidste 6-7 år, at jeg var ret god til at samle folk. Min erfaring siger faktisk, at man får større viden, flere resultater, når man går sammen med andre folk. Jeg hører tit fra mange, der bor i området, at de ikke har nogen familie her. Det er familiesammenførte, så de har kun deres mænd og deres børn. Og så har de ingen familie her. Jeg kan slet ikke sætte mig i deres sted. Det må være enormt ensomt. Selvfølgelig kan man godt have venner og naboer og så videre. Men ikke have sin familie lige rundt om hjørnet eller tæt nok på eller i det samme land, det kan jeg slet ikke forestille mig. Så tænker jeg bare på, hvis det er, at vi kan få dannet et netværk, som vi kan gøre brug af eller få glæde af. Det koster mig ikke noget. Jeg er lidt energi, lidt tid, men det er det. Jeg skal være personligt, for at jeg kan lykkes med min opgave. Fordi jeg arbejder med folk, med mennesker, og jeg bruger mig selv. Jeg tager altid udgangspunkt i kvindernes ønsker og behov. Ellers føler jeg ikke, at vi kan skabe det, vi har skabt nu.